har lyst at se derpå. Vi indbyder alle de store og små til festen i Kongelunden. Jeg hører nu, Jens, det er alt sammen godt. Jeg må betænke mig lidt på det. En dag eller to, så spørg igen. Måske bliver svaret der blidt, min ven. Yeah.
kender jeg dig, min søn.